Nu skal vi prøve at bruge vores almindelige overlocker til at lægge op med. Det er muligt på en helt almindelig 4-trådet overlocker at lave flatlock. Og det er faktisk uanset om din overlocker den er 20 år gammel eller den er ny. Så flatlock, det er denne her søm. Og der er faktisk muligt at lave en oplægning, så stoffet bliver bukket om og lagt op, samtidig med at vi laver en super flot søm. Og det skal vi prøve at gøre for neden på en nederdel. Det vi skal bruge, det er selvfølgelig en nederdel. Og jeg har lavet denne her efter Onions 3034, super smart lille pensilskørt. Jeg kunne ikke lade være lige at sy nogle galonger på. Dem kan man sy på mange måder, men en smart måde er, at man syr stoffet sammen vrang mod vrang, så sømmene bliver gemt herinde under båndet. Det var lige en sidegevinst. Men denne her skal vi nu have lagt op. Og det vi skal bruge, det er noget hotspot, som er en form for strygefliseline, vi kan stryge på, men som stadigvæk bevarer elasticiteten i stoffet. Og det har vi brug for, fordi vi skal holde styr på vores oplægning, når vi kører flatlocken. Så det skal vi stryge på. Samtidig har vi brug for, i hvert fald noget, der gør det nemmere, er en blind hem fod, altså en opsømmerfod. En fod, som har en afstand hen til kniven, så vi ikke skærer i stoffet. Alt det her kommer nu, skal I se, hvordan vi gør. Starter med at stryge kanten op på nederdelen. Og det er altså et dobbeltklæbende materiale, så hvis I kan fornemme prikkerne her, det er små limprikker, og det vil sige, at det er kun prikker, det er ikke et massivt bånd, og det er det, der gør, at stoffet bliver ved med at være elastisk. Og det stryger jeg på hele vejen rundt i min nederste kant, og det er på papirsiden, jeg stryger. Og det er som næsten alt fliseline, de der 10-12 sekunders pres. Ikke så meget stryge frem og tilbage, og ingen damp, der får båndet til at hænge fast. Og så drejer vi rundt her og sætter båndet hele vejen rundt. Men for eksempel en almindelig sømfix, der er limen vævet sammen, så det vil give en oplægning, som ikke kan give sig. Og præcis i sådan en penselskørt har vi brug for at bevare elasticiteten i den nederste kant, når der ikke er slis i nederdelen. Så er vi klar til at trække papiret af, så vi har limprikkerne her på vores nederdel. Og det er altså limen, der sidder her nu, og stoffet er stadigvæk elastisk. Så jeg trækker båndet af hele vejen rundt. Og så skal vi så lave det ombuk, vi skal bruge til vores opsøm. Og her der har jeg brug for cirka 5 cm. Jeg kan godt lide en bred kant, især når det er sådan en stram nederdel. Og så stryger jeg sømmerummet fast hele vejen rundt. Så nu bliver limprikkerne strøget fast ned på nederdelen. Og alt så noget, man arbejder med lim, der er det vigtigt, at inden vi begynder at rykke i det her, jamen der skal limen have lov at køle af, fordi der er limen, den hærder. Så fik jeg strøget min kant op, og man skal huske på, at hotspot er bare et hjælpemiddel. Det er ikke noget, der kan holde sømmen alene. Det er bare en let måde, det hæfter på, så vi stadigvæk bevarer vores elasticitet i stoffet. Så det kræver altid en opsømning af en eller anden art, når man bruger hotspot. Men det gør, at vi har fuldstændig styr på vores kant her. Og så skal vi have gang i at få overlockeren stillet om til flatlock. Og det jeg har gjort her på forhånd, det er, at jeg har fjernet min højre nål, så den der sidder tilbage, det er min venstre nål. Og nu det her en Hobbylock 2,5, der er jeg så heldig, at jeg kan indstille sømmen herom. Ud fra min sømmeoversigt kan jeg se her, at en flatlock, det er den, der hedder F, så jeg har sat min sømvælger om på F. Jeg har sat min stinglængde op på 4. Der skal være en god lang stinglængde her.
Og så har jeg sat min Blindhem trykfod på, som altså har det styr her, som blænder af for, at min fold den kommer til at køre ensartet hele vejen. Den skærmer selvfølgelig også for kniven, så ikke vi kommer derover. Man kunne også slå kniven fra, men den lille plade her gør, at vi ikke kommer i nærheden af kniven. Og det er simpelthen ved at skrue frem og tilbage, at man indstiller, hvor stor ens fold skal være. Og jeg har selvfølgelig lavet mig en syprøve, det er nødvendigt. Og her er det, da vi startede ud. Fordi jeg har metaltråd i her, som fylder lidt mere end almindelig sytråd, så er jeg nødt til at løsne min trådspænding her ved metaltråden. Så selvfølgelig skal der lidt små ekstra justeringer til. Her kan jeg se, at jeg har for meget fold, der ligger for meget stof inde i folden, så jeg måtte flytte min plade længere til venstre. Og når vi så kom hen og fik den helt rigtige indstilling, jamen så flader kanten fuldstændig ud og ligger her med en fin metaltråd, der danner den her flatlock. På bagsiden har jeg min nåletråd, som er fuldstændig løs. Og det er, hvis du ikke har en sømvælger på din overlock, jamen så er det din nåletrådspænding, du skal gå ind og sætte i 0. Der skal simpelthen ikke være spænding overhovedet på nåletråden. Fordi taktikken er, at vi syr i en fold sådan her, og så trækker vi stoffet ud bagefter, og det kan lade sig gøre, fordi nåletråden er fuldstændig løs. Ja, lad os prøve. Og jeg starter på bagsiden. Nu er der ikke så stor forskel på for og bag her. Men jeg starter på bagsiden, så jeg får min samling af sømmen lige her bag ved båndet. Jeg vil aldrig starte midt på båndet. Der er jo udfordringer nok i, at jeg skal hen over et bånd. Så jeg folder kanten, så jeg har lige det øverste af stoffet med inde i min fold. Det øverste af ombukket. Og det kan jeg jo mærke her, at det ligger fuldstændig skarp. Det er jo vigtigt, at jeg har det lag med helt inde, så den får fat i stoffolden. Og så lægger jeg stoffet helt op af mit styr her. Sådan her. Og så er det nu, at jeg skal sørge for at få foldet lige omkring min øverste kant på opsømmen. Så den ligger helt skarp. Og så skal jeg sørge for at lægge stoffet op af pladen her. Skub den her op til. Og så er det ellers bare at køre hele vejen rundt. Og det er selvfølgelig lige lidt tykt at komme hen over båndet her. Vi tager det stille og roligt. Og det ser faktisk ikke specielt kønt ud. Det ligner et eller andet, der er helt forkert indstillet, men det kommer nu, når vi skal trække folden ud. Hele tiden mærker jeg efter, at jeg har mit stof skubbet helt op i stoffolden her. Det er tydeligt at mærke, at man har alle tre lag. Nu når jeg så om til mit startpunkt, og jeg laver et lille overlap, så jeg tager simpelthen og klipper min starttråd helt af, og så laver jeg så et lille overlap på et par centimeter, inden vi stopper. Og så kører jeg lige en tur rundt baglæns på håndhjulet, så jeg lige får min overlock løsnet og løfter trykfoden, så jeg kan trække det bagud af maskinen her. Jeg holder lige godt fast med min tommeltot her, når jeg trækker trådene ud af maskinen. Sådan der, så slap de helt. Og så klipper jeg af, så jeg har muligheden for at hæfte. Så kommer den store tryllekunst nu, når vi skal have foldet vores kant. Altså vi har en opsømning her, og vi har flatlocken liggende herude i kanten. Og så skal jeg simpelthen trække min søm ned på den måde her, og så flader min flatlock ud og ligger her som en super fin søm. Og det kan vi gøre, fordi nåletråden er fuldstændig i nul. Der er altså overhovedet ingen trådspænding på nåletråden, den venstre nål. Og det er sjovt her at bruge effekttråd
I overgriber tråden. Her er det metal, men det kunne være flere farver, og det kan være lidt tykkere tråd. Og hele vejen rundt arbejder jeg så lige kanten på plads her. Sådan her. Og når vi så kigger på bagsiden, jamen så har jeg lige præcis fat i min opsømning her, fordi den har ligget lige inde i folden. Og på den måde er nederdelen nu lagt op med en super smart søm. Det kræver lige her til sidst, at jeg fanger med en nål her min tråd og trækker om på bagsiden, og så binder jeg den bare med en knude, så jeg har hæftet. Så på den måde kan du med din helt almindelige overlocker lave det, der hedder en flat lock. Og det er jo altså sjovt at få lov at bruge sin overlocker på nogle helt andre måder. Rigtig god fornøjelse.